Vi har allieret os med 3 rapportere til vores undercover-mission. Juliane, der er vært, Leslie, som er undercover-agent, og teknikeren Danny Olsen, der har bygget os et skjult guitarkamera. Hej der med jer, og velkommen til Dannys værksted. Nu skal I se her, vi skal prøve at lave noget skjult kamera i dag, og derfor har vi taget den her guitar med her. Og så jeg kan se, hvis I kigger rigtig godt efter her, så sidder der skjult kamera lige der hvor man plejer at spille, men det er slet ikke der, man spiller længere. Nu sidder der bare skjult kamera. Det er skide smart, og ja, det skal lige man bruge over på gym og lave undercover med. Og så står vi heroppe ved Silkeborg Gymnasie, hvor vi skal op for at finde frøen. Med mig har vi den ikke tidligere nævnte total undercover FBI-agent Leslie. Leslie skal ind og infiltrere gymnasiet for at finde frøen. Ved I, hvor frøen er?